Hej med dig. Jeg hedder Paxi, og jeg elsker at udforske rummet. Er du klar til at blive klogere på livet på Mars? Din planet, altså Jorden, er noget helt særligt. Så vidt vi ved, er Jorden den eneste verden i solsystemet med liv. På Jorden lever masser af forskellige arter, planter, dyr og mennesker. Men hvad vil det sige at være i live? Lad os starte med jer mennesker. I bruger ilt til at trække vejret. I drikker vand og spiser mad. I bevæger jer rundt, som I vil, og med tiden vokser I jer større. I laver nye, små mennesker. Og I producerer affald. Dyr og planter gør de samme ting, bare på lidt andre måder. Men I lever alle sammen. Hvad så med mit rumskib? Det har brug for brændstof, lige som du har brug for mad. Og det bevæger sig også rigtig hurtigt endda. Det producerer som en også affald, men det vokser ikke, og det laver ingen små babyrumskibe. Inden i mit rumskib er der tandhjul, gear og masser af ledninger. Rumskibet er altså ikke levende. Det er en maskine. Visse former for liv er meget svære at få øje på, især hvis det er nogle meget små livsformer. Nogle væsener på din planet er så små, at du skal bruge et mikroskop for at kunne se dem. Men de er ikke mindre i live af den grund. Men er der mon liv i solsystemet andre steder end på Jorden? Lad os flyve til Mars og finde ud af det. Sidste gang jeg besøgte Mars, så jeg en masse udtørrede flodlejer. Før i tiden må der have været masser af vand her. Levende væsener elsker vand, så måske har der endda været liv her engang. Lad os undersøge sagen nærmere. Det er vist lang tid siden, der har været vand her. Og overfladen ser ikke videre beboelig ud. Her er virkelig koldt, og mine sensorer fortæller mig, at der er masser af farlig stråling fra solen. Jeg skal ikke nyde noget af at tage rumhjelmen af. Men måske lever der små mikroskopiske livsformer i sikkerhed under overfladen. Åh nej, jeg har jo ikke noget udstyr at udforske undergrunden med. Men bare rolig, mine menneskevenner fra den europæiske rumfartsorganisation er på sagen med deres ExoMars-missioner. ExoMars sender ikke bare én, men hele to rumsonder til Mars. Den første bliver sendt afsted i 2016. Rumsonden består af et kredsløbsfartøj og et landingsmodul ved navn Schiaparelli. Landingsmodulet sendes ned på overfladen for at træne landing af rumfartøjer på Mars og for at hjælpe med at forberede større missioner i fremtiden. Kredsløbsfartøjet går i kredsløb om Mars for at udforske den tynde atmosfære og lede efter spor af affaldsgasser. De kan nemlig være tegn på små livsformer eller kemiske reaktioner fra varme, våde sten under overfladen. Det er en rigtig smart måde at undersøge, om der stadig er liv på Mars. På overfladen undersøger Schiaparelli vejret ved landingsområdet, inklusive måling af vindstyrken. Et par år senere bliver den anden ExoMars-rumsonde sendt afsted til Mars. Her lander en Mars-bil på Mars, hvor den vil tage jordprøver ved at bore ned i den stenede overflade. Den vil lede efter nuværende eller tidligere livsformer. Hvis der findes Mars-mænd, må de altså være meget, meget små. Og måske får vi dem snart at se. Vi har fundet ud af, hvad det betyder at være i live. Og at Mars kunne være et godt sted at kigge efter bitte små livsformer. Det bedste sted at lede er under jordoverfladen. Og det er præcis, hvad ExoMars-rumsonderne bliver sendt ud for at gøre.